Jeg er ansat på Sundhedscentret her i Sønderborg som sundhedsvejleder og er uddannet professionsbachelor i ernæring og sundhed med sundhedskommunikation som speciale. Henriette er landet i sit ønskejob i Sønderborg, og hendes vej derhen begyndte med en professionsbachelor i ernæring og sundhed på UC Syddanmark. Mit speciale det hed jo så sundhedskommunikation, og det er det jo i høj grad i det arbejde, jeg har her. Det er jo både formidling individuelt mellem borgerne, men og der synes jeg i høj grad, at jeg anvender de teoretiske redskaber, som jeg har fået med i værktøjskassen. Men det er klart, at den rigtige læring, den foregår jo først i det øjeblik, man sidder over for borgeren, fordi der kan man ikke nå at tænke, nu bruger jeg lige motivationssamtalen, og nu tager jeg lige lidt empati frem. Og, så det er sådan lidt learning by doing, efter at man er færdig. Henriette brugte sin praktik på uddannelsen til at blive klogere på, hvad hun skulle som færdiguddannet. Altså 7. semesters praktikken var ved Landbrug og Fødevare, hvor jeg sammen med en medstuderende fik til opgave at lave de nye Vidste du at. Og der blev jeg nok rigtig for alvor klar over, at det var formidlingsdelen, jeg var tiltrukket af, specielt undervisningen. Efter Henriettes mening bliver der brug for flere med hendes kompetencer i fremtiden. Jeg tror, at det man kan som professionsbachelor, det er, at man har en god teoretisk basis, kan man ligesom sige, men man har også vinklet det ud til det praktiske, så det er noget omkring fysisk aktivitet og praktisk madlavning, eller hvad det nu kunne være. Og det er den kobling, jeg tror, som vil vinde indpas, og hvor man tænker, det er en god kombination at kunne noget rent teoretisk, men også noget praktisk. Det kan Henriette, og det kommer hver dag både hende og borgerne i Sønderborg til gavn.